For at prøve med et andet eksempel på, hvad man kan bruge det her screenshot til i forhold til at filmatisere noget om ondskab, har jeg valgt at gå ind i et spil, der hedder Diablo 3. Det her spil, det handler om, at man er en helt, der skal handle mod ondskab i verden. Og det er så meningen, at man som enkelt person kommer ind i en verden og skal klare forskellige missioner for ligesom at dræbe den her onde mand. Nu hopper jeg så direkte hen for at prøve at tage hen til en af bosserne, som er de onde, man kæmper mod i spillet. Her er der så brugt en masse forskellige for at sætte spilleren ind i stemningen af det onde, og man skal ligesom føle, at man er helten, der kæmper mod alt det her onde. Og det onde, det bliver så præsenteret som monstre, eller hvad kan man kalde det? Monstre, minions, som så vil forsøge at slå en ihjel, mens man kæmper. Og der er så noget underlægningsmusik, som er inden for noget, der hedder den episke genre. Og jeg kan jo eventuelt prøve at lægge noget, så vi kan se, hvordan man hvordan man sætter lyd på sine videoer, man har brugt på det her program. Udover ens egen lyd selvfølgelig. Her kan vi se, der løber rundt inde i midten. Ham her, det er det er min hjælper, og man ser på verden på en bestemt måde. Jeg ser den oppefra, så man ikke føler, man er direkte den person, der er mod ondskaben, men at man til at bestemme hans færd. Har glemt lidt. Kommer ned til ham den onde. Nu er jeg kommet til det sidste i det her spil, hvor man så får lov til at møde den absolute ondskab. Og der er brugt for effekter for ligesom at sætte spilleren ind i og skulle kæmpe mod. Man kan høre noget musik i baggrunden, og der er en film, der bliver vist om ham her, den onde. Som vi kan se på ham, så er det rødt og sort og en ondskabsfuld måde. Og man kan se, at han ser ikke menneskelig ud. Og han er meget større end ham her helten, som man så er. Nu handler det så om for mig at slå ham ihjel. Og den fornemmelse, jeg skal have, når jeg kæmper mod ham, det er, at det skal være svært at vinde over ondskaben. Og man kan ligesom se, at han har nogle forskellige muligheder for at slå mig ihjel. Og det er så i de måder, spiludviklere har valgt at vise, hvad ondskab går ud på.